Forårsvise af Sophus Schandorff. Så se dig dog ud. Længst solgudens skud har kløvet i vandenes panser et brud. Nej, se dog, i nat den krokus har sat helt frejdig på hovedet sin guldgule hat. Fra stuen dig riv, er dødskulden stiv, er sneen selv vågnet til glæde og liv. Som brusende vand den farer på stand med skummende trods over stene og sand. De skyer i flugt på himlen så smukt sig tumle i mangefolds lyngning og bugt. Er fugtighed fuld er ærens muld, alt grønnes er spire et lovende kul. Og blæsten er ret så frisk og så let, den tørrer dit øje, hvis nyt du har grædt. Den ånder i blod dig ungdom og mod, snart myldrer småblomster så tæt for din fod. Med latter og sang, du hen over vang, skal styre din vandring i dansende gang. Hør lærkernes slag i solmilde dag om våren, da jublende svinger sit flag. Blå himmel og sol, aurikel, viol, al livet, der pranger i nyvævet kjol. Ud skynd dig og nyd al ungdommens fryd, at gruble og sørge er slet ingen dyd.